der forlader banen her, mens Frederik Gytkjær erstatter ham på den offensive midtbane. Det er ikke så meget, vi har set til Patrick Mortensen i kampen her. Ebbe Brandrup. Fin stikning her fra centersted. Afslutningen! Nej, hvor er det flot mål! Super, super afslutning af netop indskiftet Frederik Gytkjær. Og så fik han da meldt sin ankomst i opgøret her. En perfekt afslutning. Køler den over i det lange hjørne. Fuldstændig uden chance for Frederik Grønov. Ah, det er et flot mål. Et fantastisk første bøjen. Og sparker den over i lange hjørne på det andet. Det er helt fantastisk. Ja, Jeppe Brandrup, der lægger den flotte stikning til Gytkjær. Og så føler han den bare. Ah, det er sublimt. Det er sublimt.